En række forskellige europæiske lande, som Danmark, Norge, Sverige, Holland, Storbritannien og Belgien, har siden de sene nuller arbejdet med forskellige pilotprojekter med det formål at oprette den her deportationskorridor for uledsagede mindreårige til Afghanistan. Det har omfattet forskellige former for pilotprojekter, blandt andet assisterede frivillige hjemsendelser, såkaldte familieopsporing og oprettelsen af modtagecenter for uledsagede mindreårige, der er blevet deporteret tilbage. Fælles for alle de her pilotprojekter er, at de er fejlet, at det har været forskellige grader af fiasko, og at de europæiske lande ikke har opnået de mål, de satte sig med dem. I 2016 genfremsatte den danske regering så forslaget om at oprette de her modtagecenter for uledsagede mindreårige. Og det er værd at studse over, at det er den tredje regering på tværs af højre og venstre skel, som fremsætter dette forslag. Det ser altså ud til, at det er en politisk prioritet på tværs af de politiske skel blandt de største partier i Danmark. Et af de største pilotprojekter, som de her europæiske lande forsøgte at realisere, hed ERPUM, og det stod for European Return Platform for Unaccompanied Minors. Det var noget, hvor alle de 6 lande, jeg har nævnt, deltog i større eller mindre grad. Danmark var på grund af retsforbeholdet officielt en observing state, men uofficielt var man med til at planlægge og eksekvere hele projektet. ERPUM løb fra 2011 til 2014, inden projektet blev diskontinueret, fordi man ikke havde opnået de målsætninger, man havde sat sig. Men samtidig så kan vi observere nu, at med Joint Way Forward aftalen med Afghanistan, så er de prioriteter, som ERPUM jo altså fejlede med at opnå, nu blevet ophøjet til fælles europæisk politik, til trods for, at der ikke er gennemført nogen som helst evaluering af det fejlede pilotprojekt. Og det må jo sige så være en markant beslutning. Hvorfor ellers lave et pilotprojekt, hvis man ikke har tænkt sig at evaluere på det? Så vi står i en kontekst nu, hvor vi ser en række europæiske lande, og specifikt må man sige, at Norge og Sverige, men også Danmark, er ved at være frontrunners på det her politikdrive. Vi ser en række lande forsøge at få denne her deportationskorridor for uledsagede mindreårige op at stå til Afghanistan. Samtidig ser vi en situation, hvor børns rettigheder bliver nedprioriteret i forhold til det, man kan kalde immigrationsregulerende hensyn, som stater ynder at tage. Så det er altså på tide nu, at man sørger for, at der kommer en masse viden på bordet om de faktiske konsekvenser, som den her politik kan tage. Også om, hvor realistisk den er. Realisme og manglende realisme i deportationspolitikker er i udpræget grad noget, som regeringer må være så bevidste om.